Det var så dårligt, Det var okay. Kom her, Ali. Kom. Og 900 Ja, jeg tror du er dum eller hvad? Jeg så også lige over efter. Det er minutter. Nej, Ikke virkelig. timer. Det er ham der bacon der igen, det gider jeg ikke. 5 år, går du så langt ned? Nej. Ja. Okay, vi går videre, kom. Den der. Ja. Nej. Hvorfor skal Men hvorfor troede du, at den anden bacon, at vi var sådan? Vi sagde, at de blev afvist. Ej, men... Ja. Et eller andet lille græs. Vi kan prøve at gøre folk sure. Ja, det er jeg heller ikke. Okay, Men det kan hej, være sjovt. hej. Hej. Nej, hej. Jeg siger hej. Ej, du har en pæn stemme. Ja, jeg siger noget lige nu. Syg pæn stemme. Ej, Nej, jeg undskyld. kan også godt høre det. Det der... Ej. Ja, jeg har virkelig skrevet telefonen. Ja, hvad nu siger jeg? Ja, hej, hej. Ja. Hej. Nu så ja. Ej, det var da helt Okay, sygt. vent. Ej, Hvor vil jeg have det så mærkeligt ud? Lad det være. Snak pænt, mand. Snak pænt, mand. Nej, jeg er fint. Du lyder som 30. Men jeg er også 30. Hvor spiller du så det her? Fordi at jeg er ligesom med togfætler her. Hvor gammel er han? Eller hun? Han er 42. You're joking. You're joking. Nå, nej. Kan du ikke høre folk? Jeg elsker dit outfit. Også dig, der online. Hallo, jeg har donated. Jeg har donated. Ja. Kong Gulderåden. det kører sjovt. Ja, der plejer altid... Folk plejer altid at gå her. Men skal vi søge herop? Der er Okay. måske nogen på andre spil. Okay. Halløj. Go away. I Jeg have ved a ikke, om det girlfriend. er den samme server. Nej, Nej, vældig. tror jeg ikke. Lidt. Nej, hvad hvis jeg donerer mere? Hvad hvis jeg donerer til dig 1000 Robux? Hallo, må jeg ikke lige prøve et nummer? Jamen, I 2 sekunder. 2 sekunder. Det tager lige noget tid at Lad mig komme på. Ja, tak. Skal du bruge 1000 Robux, eller hvad? Det er Robux. Ja, jeg skal bruge 1000. Hej, Street, Hvad for en flag? Er du Ja, Silas har brug for det, han er hjemløs. min yndlingsting, det er... Ja, tak, Spons, du går den, hvor han er... Ja, tak, Spons, du har ham. Jeg ved ikke, hvad kan du er. Er du okay? Nej, okay, hvad fanden tror du ellers? Ja, Spons, du Robux! Han er tough. Blev ham der dvæven tabt ved fødslen eller den? Nej, ikke drill ham, han er Hvad siger du til mig, hva? Skal vi tage ja til det møden? Kom tilbage. Han Hvor bliver lidt sur. Engage. Han lyder lidt som om han er engage. Lee Jam. Hvad siger du til mig, hva? Jeg er jo lige om godt høre, mand. Fucking dumme, eller hvad? Græd i din lille ting, du har der. Ja, I må gerne lige... I må lige donate lidt, ikke? 100. Er vi sikre på det? Kom nu lidt! Okay, vi finder ham, og så kommer vi tilbage. Der, hej.
Altså, Det er lidt ulækkert. Men fair nok. hvorfor det er ulækkert? Er du sende et rigtigt billede af dig? Sådan for det. Det var en skat. Hej hej, jeg spiller noget andet. Ha' et godt liv. Nej, Hej hej. Så du må ikke få billeder af hende.